Hvor helvede! Hvor helvede går det? For satan! Mit hår er der endnu! 1, 2, 3. Hvor helvede! Min ben! Hvad der fuck, hvor det klister? Det var helvede, hvor det klart. For helvede, hvor det sviger, mand. Er vi klar til at sætte mig over? Mit ben. Fuck, det sviger, mand. Fucking lort. Han sidder i hvert fald med. Goodness. Fik du dem? Røs på lort. Du tog ud af det hele, med. Der er hud på. For helvede. Det er altså sjovere. Fuck, hvad det godt, mand. Min små spinkle hår, som næsten ikke var i forvejen. Fuck, det er godt, mand. Fuck, mand. Fuck, det gør nas. Min arm. Fuck for helvede, mand. Det sviger. Kan du glo? Fuck, det går ondt, mand. Min arm. Fuck, det sviger. Jeg synes ikke, det skal være. Hvorfor ikke? Jeg synes, det er godt. Hvorfor ikke? Det er dejligt. Var det virkelig så slemt den sidste? Nej, det gør ikke ondt. Det gør ikke ondt. Ja, stop. Kig her. Kig, smil til kameraet, katten. Den gør. Smil til kameraet. Vi tager den ikke, før du smiler til kameraet. Det var næst. Jeg orker ikke mere. For helvede, mand. Den så godt, den er for helvede, mand. Mit ben. Skal vi lige holde en pause? Det gør ikke godt. Det gør slet ikke godt. Det gør ikke forstå, hvad det gør. Det gør slet ikke godt. Katten, må du se et smil? Katten. Fuck, det gør ondt, det der, mand. Hvor helvede, mand. Fuck dig, mand. Hvad så, du gør? Du fik dem ikke, så endnu. Så må vi jo prøve igen. Nej. Nå. Det er dumme svin. Skal vi over til det andet ben nu?
Åh, ja. Og det var endda det sted, det gjorde mindst ondt af alle. Ja. Og du fik ikke engang over det. Du kan... Hvad for en først? Den der, eller den der? Den er mest smertefuld, den du har fingeren på. Det går ondt, mand. De bitte luder. Du skal ikke tage den. Er du klar til den næste? Tør den? Nej, du skal ikke tage den sidste. Jeg skal aldrig mere redde de her år.